Yes! Velkommen til den her evaluationsaften, vi skal have. Jeg har personligt glædet mig helt vildt til det her. Da jeg hørte om ideen og blev spurgt om jeg var medleder, så var jeg bare frisk med det samme. Jeg tænkte, at det bliver fedt. Og jeg tænkte sådan, der kommer vel sådan 30 stykker. Så da jeg fandt ud af, at vi kom 75, wow, det her, ja, det er fedt. Og jeg glæder mig helt vildt. Jeg vil lige sige, at jeg synes, det er så fedt sådan noget her. Så samles, altså normalvis så har vi jo vores kristne foreninger og kirker og sådan noget. Men i aften så er det jo bare på tværs af det hele. Og der er repræsentanter fra næsten hver generation. Og der er repræsentanter fra mange forskellige kirker og mange forskellige byer. Og jeg synes bare, det er så fedt. Jeg elsker det virkelig. Altså når man mødes på tværs af det hele og bare vil være sammen om Jesus, fokusere på ham. Og det at vi sammen kan blive enige om, det kan vi da blive enige om, at andre de skal høre om Jesus. Og det synes jeg bare, det er så fedt, at vi kan samles om det at blive udrustet til det, og så ud og dele det i nat. Og dem, der ikke kan være med i nat, dele det i hverdagen, og selvfølgelig også os, der skal ud i nat. Rokora baba shikara la mandere de sitara mandalo do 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 kona la rande. Resika marara malaranda de menedian do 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 sitere berikanda. Chira balaranda serekita la barara babara soto lo do do do. Chikara bamala handele nende kita la barara soto lo do do do. Kora mamala manara baladara sitere kita la nanando. Lingiero lo masciata patere kita la mantere de sindara balaranda. Jeg har udvalgt jer og sat jer til at bære frugt. Min vilje er, at I skal søge mig og få en smag på mig. I skal have lov til at smage og se, at Herren er god. Som I gør det, vil I blive fyldt med min kærlighed. En kærlighed, som sætter fri fra bekymringer for svære ting i jeres liv, og vi vil blive ægte vidnesbyrd om mit rige. Jeg har et vidnesbyrd, eller noget, jeg gerne vil i bilen. Er der flere tolkninger, så sig til. Der er kun en. Ja, så det senere. Slå op først i Johannes evangeliet. Jeg sad og skulle forberede en andagt i det første uge, og så faldt jeg over noget helt fantastisk, synes jeg. Og det synes jeg, I skal vide, eller I kan se. Johannes evangeliet kapitel 1. Og det er fra vers 29 af. Og det er om Johannes døberen, som har en flot disciple omkring sig, og han har døbt nogle mennesker og skabt en masse opmærksomhed. Ja, så fra vers 29, der siger han, der skriver Lukas så, Johannes så, næste dag så han Jesus komme hen imod sig og sagde, se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. Og jeg sidder og tænker på, det her det er nok det første registrerede evangelisation i Bibelen. Fordi at det han siger, det er, se derovre, eller der, eller nu kan man pege konkret på Jesus, se på Jesus.
Ikke? Der er Guds lam, som bærer verdens synd, som borttager verdens synd. Og det er også det, vi vil sige. Se der, væk fra os, over på Jesus. Peg på Jesus. Ja, og så over på næste side, i vers 37, der gentager han så sig selv og siger, se der er Guds lam. Og jeg vil ved med at sige det der. Se der er Guds lam. Så i vers 42, der der er en, der møder sin bror Simeon og siger til ham, vi har mødt Messias, altså den frelser, jøderne venter på. Og så står der, han tog ham med hen til Jesus. Og det er også understreget, fordi at det er egentlig også det, vi skal. Vi skal ikke gøre alt muligt andet voldsomt, end at tage hinanden og tage en person med hen til Jesus. Det er Jesus, folk skal møde, og ikke os. Og så igen i vers 45, også kapitel 1. Filip møder Nathanael og siger til ham, som Moses har skrevet om i loven, og lige så profeten, ham har vi mødt, Jesus, Josefs søn fra Nazareth. Og så spørger Nathanael, kan noget godt komme fra Nazareth? Og så siger Filip, kom og se. Og det må også, vi også bare sige til folk, kom og se, kom og se Jesus. Og det med bare komme med hen og møde Jesus. Vi må bare lede til et møde med Jesus, og vi må bare pege på Jesus. Og nu kan vi jo så ikke, har ikke noget kors længere, eller ikke noget kors dernede, eller sådan. Men altså, pege på korset og sige, se der er Guds lam, som der er verdens synd. Fordi at det er det ord, der er liv i, og det er det ord, der er frelse ved. Og det er det ord, der gør en forskel, og ikke vores ord. Ja. Jeg håber, det var til opmuntring og til opbyggelse. Okay. Jeg har siddet og tænkt på, at jeg vil gøre det, og nu vil jeg gøre det. Jeg har også et vidnesbyrd, men det er lidt et alternativt vidnesbyrd. For jeg er sådan en person, der udtrykker mig langt bedre igennem musik. Og så jeg vil gerne prøve at spille en sang for jer, fordi at lige angående det i aften. Også grunden til, at jeg gerne vil komme i aften, det var, altså jeg kommer op fra Nordjylland, og det var fordi, at mine venner på gymnasiet spurgte mig, tog mig bare til side og spurgte, hvad har Gud at tilbyde? Og det inspirerede mig bare til at skrive en sang om, at den handler simpelthen bare om, at vi ikke skal være bange for at at vise Guds rige. Vi skal ikke være bange for at fortælle om Guds rige, fordi det er virkelig et fantastisk sted. It's just like the stars that falls down from time to time. Just let him take your hand and lead you through this wonderland. It's a tiny wave that pushes you into this dream. Just let it take you through and become the playing child. And if you fall in this world, he will pick you up and give you love. If you think of the end of the world, it's the start of a magical play. It's the aftermath of Melpomene and her singing friends. And it's a world where dreams can come true. Oh, my
open up your heart and we'll see where it starts. Oh my God, here's a place in my heart. Just open up your heart and he'll give you love. And if you fall in this world, he will lift you up and give you love. And if you think of the end of the world, it's the start of a magical play. Og det jeg bare sådan gerne vil frem til med det her, det er bare, at hvis man tænker, hvis folk er bange for at fortælle om Gud, så er det en verden, hvor Guds verden er et sted, hvor drømmen kan gå i opfyldelse. Guds verden er et sted, hvor vi får lov til at opleve en kærlighed uden lige. Og at hvis folk tænker på, at det er fuldstændig surrealistisk at tro på Gud, fordi at det er da surrealistisk at tro på, at der er noget efter døden eller sådan noget. Men altså, prøv at vente den om og sige, at lad være med at tænke på det som verdens ende, men tænk på det som starten på et magisk sted. Bare. Jeg vil gerne dele noget med jer, der er lidt personligt. Men det er, at vi bad sammen, og så var der en, der sagde i gruppen, du har vist ikke helt dig selv, eller prøv at være dig selv, det er okay at være dig selv. Og jeg kunne godt mærke, at jeg ligesom lagde en kapsel rundt om mit hjerte, ligesom, at jeg ligesom ikke helt kunne, det var ikke helt mig selv, men så bad jeg. Og så sagde jeg, Gud, tag kontrollen over mit liv, altså Gud, tag kontrollen. Og så kom Helligånden, så kunne jeg bare mærke Helligånden. Da jeg gav slip på mig selv og gav Gud kontrollen, så kunne jeg mærke Helligånden over mit liv, og jeg så, og det vil jeg gerne dele. Jeg så faktisk en kvinde, der dansede rundt på sommerengen, og viste den der himmelske glæde, fordi at, så er jeg faktisk fri, fordi jeg gav slip på mig selv, så Helligånden kunne komme til. Fordi Mona vil gerne have kontrol, det hedder jeg vil gerne have kontrol. Jeg vil gerne have styr på det hele. Men da jeg sagde, Jesus, tag kontrollen, så kom han, og så fik jeg lov til at se den der drømmeland, vi snakker. Altså den her sang inspirerer mig bare til at fortælle om den drøm, at jeg kan få lov til at danse i frihed på sommerengen sammen med Jesus. Og jeg har sådan, at det, der blev sagt, der den der udlæggelse, jeg ved ikke, jeg fik bare sådan en boblende glæde ind i mig, så jeg var ved at springe i luften, og den har jeg stadigvæk. Så jeg tror bare, at i ord, der står der faktisk, glæd jer altid i Herren, jeg siger glæd jer. Lad alle mærke, at de har en mild sind. Ikke for at tage jeres tid, men nu er vi jo begyndt. Jeg vil gerne sige mit vidnesbyrd, fordi jeg synes, det passer meget godt til jer unge i aften. Det var 50 år siden, jeg blev frelst 4:30 om eftermiddagen på en søndag. Så jeg hørte til den ældre gruppe. Men jeg er født i Frederikshavn, og i 1943 blev jeg smuglet over til Sverige. Så derfor hedder jeg Jøsta i den dag i dag. Og så kom jeg tilbage efter krigen, var 5 år gammel, gik i skole i Viborg, hvor min far forbød os at gå til religionstimerne, fordi han var meget imod alt med Gud, og Jesus var begravet, og han kom i hvert fald ikke op ad armen. Det lærte vi som børn. Og som 13 år gik jeg op til, 12 år, 13 år, gik jeg op til skoleinspektøren og sagde, nu holder det, fordi nu har jeg gået i skole i 7 år, og det var rigeligt. Og så holdt det, så blev jeg bydreng i Viborg og Mælkemand, og hvad ved jeg. Og inden for det år, der
rejste til England, fordi min far og min stemmor rejste derover. Og så måtte jeg jo følge med, fordi min farmor, som var midt i 70'erne, kunne jeg ikke blive ved med at have sådan en stor dreng som mig. Og så kom jeg til London, og det var forfærdeligt, når man har boet i Viborg, og der er åben mark, og så ved jeg. Sådan en snavset by, det var skrækkeligt for nogen. Ja, kan jeg huske. Nå. Men så det gik et par år derhjemme med min far til jeg var 16, og så flyttede jeg hjemmefra, drømte om at blive kunstmaler, og hvad ved jeg, i den dur der. Og ja, gik rundt i London, og det var heller ikke så længe før jeg blev hjemløs og alt muligt. Jeg sov på flere stationer, Charing Cross og Victoria Station. Den var varmest, så det var der, det blev mest. Og så fik jeg så også et job på en byggeplads, hvor jeg både sov og arbejdede og var nattevagt i weekenden. Så kunne man altid sove i et badekar, når man har fået for meget at drikke. Og så begynde på en frisk, når man skulle det. Men det var jo ikke noget liv, og så var der en, der hjalp mig. En ung pige der i London, som hjalp mig til at få et værelse. Jeg skal nok komme til pointen med. Men så jeg fik et sted at bo. Når jeg selv ledte efter værelse, så plejede folk at sige nej tak, når de så mig. Fordi jeg havde jo lang hår og skæg og snavs og maling på tøj og det hele. Så sådan en ville de altså ikke have deres pæne hjem. Så derfor havde jeg det meget svært ved at finde at bo. Men så fik jeg så et sted at bo, og boede der indtil jeg så også blev arbejdsløs. Jeg kunne faktisk ikke klare det, fordi jeg kunne ikke passe på mig selv og spise ordentligt og sådan noget. Og så havde jeg været på arbejdsformidling og var på vej hjem, og jeg skulle 3 ugers husleje og havde ingen penge og havde heller ikke noget at spise særligt. Og så blev jeg standset midt på gaden på vejen hjem. En dame, en ældre dame, ja, det var jo kun en alder, hun var nok 50, jeg ved ikke om det er ældre. Men kom over og sagde hej. Gud har lige fortalt mig, at du er i nød. Og jeg var dybt chokeret, for jeg vidste ikke noget om Gud. Og jo, Jesus, jeg havde, skal ikke gå i detaljer, men jeg havde oplevet ham en gang, synes jeg, at han besøgte mig på mit værelse, da jeg var yngre. Så jeg havde en fornemmelse af, at der var, altså jeg havde ikke set ham, men jeg vidste, at han var der. Og det havde jeg stadigvæk i mit hjerte. Og så gav hun mig nogle penge og kom og besøgte mig med en bibel og fortalte mig lidt om Bibelen, som jeg ikke anede en pind om. Så jeg overdriver virkelig ikke, det gør jeg. Og der stod også i Bibelen, at det var vist en skam for en mand at have langt hår. Nej, jeg ved Gud, jeg ved om mit lange hår. Det var da helt forfærdeligt. Så, altså det gav mig en vis tro på, at Gud, wow, han kunne se mig, han vidste mig, eller kendte mig. Og jeg gik i kirke om søndagen, og jeg hørte faktisk en tungetale, ligesom det, I hørte i aften, og en oversættelse, men jeg anede ikke, hvad det var. Men det, der ramte mig mest, det var, at Jesus var der. Jesus stod over den her mand, der talte i tunger, og oversatte det, og anede ikke, hvad det foregik. Men efter mødet var jeg så inviteret til middagsmad, og der gav, mens jeg spiste, det var blandt andet noget kylling, det glemmer jeg jo aldrig, og hun fortalte mig alt om Jesus. Om han er død på korset, og vi kunne lære at kende Gud, og hvis det er vores synd, der adskiller os fra Gud, og hvis vi vil af med vores synd, så kunne vi lære Gud at kende. Og det var det, Jesus døde for, og ville jeg tage imod Jesus? Så ja, det ville jeg da gerne. Så vi gik på knæ der i hans køkken, og jeg bad Jesus om at komme ind i mit liv. Og det gjorde han. Jeg kunne mærke den her sten, der rullede væk fra mit hjerte, og jeg følte mig helt som en gasballon, du ved, der går til værs. Wow, det var vidunderligt, det her. Og jeg overdriver ikke min vært derhjemme, da jeg kom hjem fra
fra det her møde som frelst person, han kunne se på mig, selvom jeg havde langt hår og skæg og det hele. Du har været om med den kvinde, det var det, han sagde. Jeg anede ikke, han kendte den. Han kunne se mig. Jeg har været derom. Jeg var den frelst. Og ugen efter, tager jeg godt at sige, der var en dåb i kirken, så jeg blev døbt ugen efter. Der skulle ikke man 6 måneder på det der, men det var 3 måneder efter, blev jeg døbt i Helligånden og fik en anden oplevelse. Men det er virkelig, hvis jeg får lov at sige det til de unge i dag, det er, jeg var 18 år, da jeg gav mit liv til Jesus. Og i det samme år, der gik vi ud og evangeliserede. Jeg gik tusindvis af traktater ud til møder og til alt muligt. Jeg blev spyttet på og sparket på. Ja. Men i den retning var det før. Og man oplever alt, men ved I hvad? I lærer mere ved at gå ud og møde folk og snakke med dem og høre, hvordan de taler, og hvordan man prøver at give dem evangeliet, end man kan gøre. Jeg undskyld, jeg siger det på en lystavle, ikke? Ikke for at undervurdere, hvad der bliver sagt, men det er alle tider. Jeg kunne godt ønske, at jeg var 18 igen. Men Gud vil se det. Tak. Jeg tænkte bare på det, Sebastian snakkede om her med den her linje her, som er menneskefrygt derinde. Og så tænkte jeg sådan på hele den flok, som vi er her. Jeg synes bare, det har været fantastisk at være her i dag. Jeg synes bare, det er så dejligt, at der er så mange unge. Og så meget, der sker rundt omkring. Jeg synes, jeg bliver vildt begejstret over det. Men så bare en lille oplevelse, vi var på gaden her i sidste fredags der i Randers. Og der stod Niels Ove og mig og snakkede sammen, og så kom der nogen, jeg tror det var nogen, du havde kendt fra skolen eller sådan noget, og fik en rigtig god snak. Men så siger jeg så til Niels Ove bagefter, så siger jeg, jeg kunne så godt tænke mig, jeg har tænkt på det mange gange, jeg kunne så godt tænke mig, at der var en fra mit arbejde, jeg mødte her. Du er pædagog, og jeg arbejder i en stor flok, ansatte og sådan noget, ikke også? Og jeg tænkte, jeg kunne godt tænke, at jeg mødte en her. Jeg tror ikke, at jeg lige havde fået sagt det. Så stod der en, ikke også? Og det var, jeg tænkte, wow, det var simpelthen bare herligt. Jeg synes bare, at Gud, han er så god. Og det, jeg tænker med det også, det er, at vi indimellem må have et ønske nogle gange. Jeg tænker, det kan være svært, hvad kan man sige, nogle gange, hvis man møder nogen, man kender. Jeg kender godt det, jeg tænker, hvad nu, og hvad tænker den? Og det er også noget med menneskefrygt at gøre. Hvad tænker nu den om mig, og hvad nu? Men jeg tror, vi skal tænke ud over det. Det er også meget nemt at sige, vi skal tænke ud over det, fordi den, som har sendt os, er den, som står bag os. Jeg tænker på, Jesus, han sagde, gå ud i alverden og forkynde evangeliet, ikke også? Og så siger han også, at jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Vi kan ikke få en bedre til at stå bag os end Jesus. Så det er nemt nok at sige, lad os kaste de der ting af os, men lad os gå ud og så se, hvad Jesus han vil gøre. Jeg kom hjem her, jamen det har nok været sidst fredag. Jo, det var det. Så kom jeg hjem fra arbejde, jeg tror det var 10-tiden. Og så satte jeg mig ned hjemme og tænkte, jeg gider altså ikke. Jeg kender det der med, at jeg tænkte, det gider godt, når det var varmt, og det var hyggeligt at sidde der i stuen, og man slappede lidt af, når man lige kom hjem, og jamen, der var ikke rigtig, det var ikke ret mange samlede der lige, inden vi skulle ud der. Der var nogen, der kom ned på gaden senere, og jeg tænkte, Og så er der en, der siger til mig, nej, ved du hvad, jeg tager med. Og så tænkte jeg, ved du hvad, vi skal simpelthen. Og så da vi sad i bilen på vej ned til byen med de ting, som vi skulle med, så kom vi til at snakke om, at hold da op, det er rigtig spændende, hvad sker der i aften? Og sådan er det hver eneste gang, det kunne også forestille mig her i Skjern. Hvad sker der i aften? Vi oplever ikke det samme hver gang.
Men hvad vil Gud lægge til rette for os? Hvad er det for nogle gerninger? Hvad mennesker får vi lov til at møde? Ikke? Og det er det, der gør det spændende. Det er det, der gør det værd at leve. Ikke? Vi går med det budskab, som betyder liv og død, som betyder alt simpelthen. Ikke også? Så lad os kaste byrderne. Det er nemt at sige. Lad os kaste de der ting, der vil prøve at binde os. Lad os kaste det af os. Og lad os træde ud over den der grænse. Det kan måske være, at der er nogen, der tænker, det er ikke lige mig at gå på gaden, det er ikke lige mig. Men ved du hvad, det er os alle sammen, det at møde mennesker, uanset hvor vi så gør det. Så nogle gange, så skal vi tage skridtet og så vække ud over det her. Men jeg synes bare, det er så livsbekræftende at se alle jer, også, som kommer alle steder fra. Jeg ved, der er gang i meget rundt omkring, men det er bare simpelthen så herligt. Så Gud må være mere, ikke? Så held og lykke med det, I gør rundt. Ja. Det ligger nok lidt meget i form af det, som der lige blev sagt, men det, jeg vil også gerne fortælle en oplevelse, som handler meget om det, som Bjarne lige sagde. Fordi der var en aften engang, der var gademission. Jeg er meget sådan en, der... Jeg har meget menneskefrygt, og jeg tænker rigtig meget over, hvad folk tænker om mig og sådan, og jeg har nemt ved også at blive fristet til at ikke at tage afsted og så videre og så videre. Det falder jeg alt for nemt for. Men der var en aften, hvor jeg sad med jeg har med bror med, og så sad jeg som en film. Jeg vidste godt, der var gademission, og jeg havde sådan frem og tilbage tænkt, okay, skal jeg tage afsted, skal jeg ikke tage afsted, og djævlen han prøvede ligesom at sige, du er træt i aften, du har haft en hård dag, du har haft en hård uge og så videre, så jeg bliver hjemme i aften, så beder jeg lige over det i stedet for. Så sad vi sådan en film, og så efter den film, så gik vi ud og snakkede, og klokken var sådan 12 eller sådan noget, så siger min ven der, så sagde jeg så, at jeg har overvejet at tage til gadeorganisation i aften, men jeg ved ikke helt, om jeg lige magter det og sådan noget. Så sagde han så, okay, det er mærkeligt. Under filmen, så fik jeg ligesom en følelse af, at jeg skulle bede for Gud. Altså min ven, han vidste ikke noget om, der var gadeorganisation. Okay, det gjorde vi. Vi satte os ind, og vi bad for gadeorganisation, og det var dejligt. Under den her bøn, så følte jeg, Gud han sagde til mig, du skal tage ned til gadeorganisation. Jeg havde slet ikke lyst til det, så sagde jeg til Gud, fint, jeg tager ned og kigger, og jeg var ryger dengang, så jeg så gik ned og tænkte, så ville jeg lige ryge på smøger, så ville jeg til hjem igen. Jeg kommer derned, og de er godt i gang dernede. Jeg stiller mig lidt væk, og jeg var slet ikke oplagt til det. Og så kommer der en fyr hen til mig og siger, hej, hvad så? Hvad laver du her? Og så siger jeg er kristen, der var overhovedet ikke noget til overhovedet. En eller anden måde, en halv time senere, så har vi haft en rigtig god snak, og jeg får lov at bede for ham, og han får en maske med Jesus med hjem. Og det, som der var stort for mig der, det var nok, at for det første, så var det bare stort, at Gud han ligesom har tilrettelagt det her for mig, at der var den her person. Det kan godt være, som Robert der sagde, alle kristne kan bruges. Det kan være, at det kun var mig, der kunne snakke med ham. Det ved jeg ikke, men jeg var i hvert fald glad for, at Gud han ville bruge mig, og at han vandt over djævlen ved at djævlen han sagde, Frederik, du skal blive hjemme, men at Gud han var stærkere. Og djævlen har fået magt på jorden, men han har ikke magt nok for Gud, han er større. Så en opfordring. Gud han vil bruge jer. Jeg har lige lyst til at dele et negativt vidensbyrd. Grunden til, at jeg deler det, det er fordi, der er et aspekt i det her, som jeg er ret optaget af. Jeg har lavet nogle brøler igennem tiden, og jeg er ved med at lave dem til Sydlandet. Jeg prøver at lære dem også. Og på et tidspunkt, så stod jeg og talte med en gruppe mennesker oppe i Norge på sådan et bønnecenter, hvor der var andre undervisninger, hvor der var sådan en uge, det tilsagt det noget. Og på det tidspunkt, der kom vi i snak om sådan lidt dybe ting. Og vi satte os ned ved et bord, og der var sådan lidt sprogbarriere, fordi at særligt den, jeg talte mest med, han talte jo norsk, og jeg talte dansk. Men lige så stille, så begyndte vi egentlig at betro hinanden nogle ting. Og jeg havde bare sådan, okay, nu fortæller jeg noget, som jeg ellers ikke går og fortæller ret mange andre. Og jeg begyndte at lukke op for mit hjerte. Og på et tidspunkt, så havde jeg ligesom sådan udløst en episode i mit liv, hvor jeg virkelig, der havde jeg virkelig gjort noget forkert. I mit kristenliv, ikke bevidst, men kom til at gøre noget, som faktisk gjorde mere skade end gavn. Og mens jeg delte det, så lige pludselig så tog han et stykke papir, og så skrev han et YouTube-adresse på,
Og så stak han mig den, så sagde han, hør den der, sagde han så. Og så gik han. Hvordan tror jeg havde det, dengang, at han gjorde det? Tror jeg var voldsomt motiveret for at høre YouTube-klippet? Eller tror jeg, mit hjerte blev blødt resten af dagen? Hvad tror jeg? Det sidste. Problemet med det her, det var, at når et menneske åbner for noget i hjertet, som går ondt, så kan man ikke bare stoppe der. Man kan ikke bare sige, det lyder godt nok ærgerligt, skal vi bede for det? I Jesu navn, så beder vi om den her, må få det godt nu. Har du det godt nu? Nej, ikke sådan specielt, jeg har faktisk været. Så beder vi igen. Eller en eller anden hurtig quick fix. Der er tider, hvor vi bliver nødt til, hvis vi siger A, så bliver vi også nødt til at sige B. Det vil sige, oftest, så synes jeg, at når man taler med mennesker på gaden, så er der sådan en samtale, hvor man faktisk får startet op på noget. Pludselig, så vælter det ud fra et menneskehjerte, som faktisk bløder, og som har brug for at fortælle det eller andet. Jeg har haft sådan en situation, hvor der kom en mand hen, som var blevet syg, så er konen smuttet fra ham. Han har mistet retten til børnene. Han har ikke noget job, og han var gået på druk i en anden by. Han kommer hen til mig, fuldstændig forbitret i ansigtet, og så begynder han at skælde ud på livet, og skælde ud på Gud, og alt muligt. Han finder ud af det kristne. Jeg kunne ikke sige noget som helst. Jeg prøvede en gang med mig, jeg skulle lige til at fyre den af med hele arsenalet med korset og nåden og det hele her. Men ved du hvad? Efter jeg snakkede med ham i måske en time, så siger han lige pludselig, ved du hvad, jeg er simpelthen så glad for, at jeg gik herhen. Du er godt nok god at snakke med. Og jeg tror, jeg havde talt cirka 0,5% af den samtale der. Men han vidste godt, at jeg var kristen. Og jeg tror, hvis jeg havde lukket ham af og begyndt at sige et eller andet der, så tror jeg faktisk, at jeg havde begået et overgreb på. Og grunden til at sige det her, det er, at det er rigtig, rigtig vigtigt. Særligt hvis man er den lidt proaktive, resultatorienterede type, ikke også? Så vil man gerne have noget på scoringstavlen, så vi kan komme videre til det næste. Men så er der mennesker ikke. Mennesker, de har et rigtigt hjerter, der skal mødes der, hvor de er. Og derfor vil jeg gerne sige til at være opmærksom på den her effekt her. Være opmærksom på, at det er rigtige mennesker med rigtige problemer, og rigtige hjerter, der kan bløde. Og hvis de starter op på et eller andet, så bestem dig for ikke at være så travlt med at komme videre, men lad dem få lov til at snakke færdigt. Det er bedre, at de har en rigtig god oplevelse af dig som en god lytter, så de kommer tilbage, end det er, at de føler, at du gør skade på dem. Desværre har jeg prøvet at gøre skade for andre mennesker, fordi jeg har haft en iver efter selv at gøre det. Men den episode i Norge, den fik mig til at tænke, sådan vil jeg aldrig nogensinde gøre igen overfor mennesker. Fordi jeg mærker det så hårdt for mig selv. Jeg troede slet ikke, det ville blive så hårdt på det. Jeg håber, I kan bruge noget af det. Jeg kom bare lige sådan til at tænke på, at når vi sidder her, en masse kristne mennesker samlet, nogle er mere erfarne end andre, og nogle af dem, hvad skal man sige, nogle kan nogle ting, og andre de tænker, hvad kan jeg, og hvad er jeg, hvem er jeg i det her, og man tænker, og man sidder der og sammenligner sig med de andre, og tænker, er jeg nu en god nok kristen, sådan noget. Men der vil jeg bare lige sige til dem af jer, der sidder og har det sådan, at det er jo ikke det, der afgør det. Det afgør jo ikke, om du er en god kristen, fordi du kan nogle bestemte ting. Det handler jo bare, ja, det handler jo om at du tror. Yes. Der er 2 ting, jeg vil dele med jer.
Det første, det er det bedste. Jesus elsker dig. Og faktisk så, det der gør, at Jesus han elsker dig så stor og så højt, at han gik i døden for dig. Han gik simpelthen i døden for dig. Han tog sin egen vrede over synden, tog Gud på sig selv på korset. For din skyld. Fordi han elsker dig så højt, han behøver ikke at gøre det. Han kunne sagt, okay, de mennesker, de har brugt sig mod min vilje, dem vil jeg ikke have med at gøre. Men for evighed af, der sagde ikke Gud, de mennesker er så højt, at dem vil jeg hellere dø for. Jeg vil hellere selv tage straffen, end jeg vil dem gå for tabt. End jeg vil udslætte dem. Jeg vil hellere selv tage den straf. Og det gjorde han på korset langfredag aften. En fredag. Der døde han. Tog sin egen vrede. Blev ramt af alt den skyld, som jeg har begået, som vi har begået. Alle mennesker er fri. Fra syndefaldet og til at Jesus kommer igen. Alt den skyld, der tog Jesus. Alt den vrede over den synd, den tog Jesus. Så vi skal være sammen med Jesus i livet. Ja, det er fint. Og så den anden ting. Der vil jeg læse et stykke fra Romerbrevet. Fantastisk brev. Romerbrevet 31-39. Hvor der står, hvad er der mere at sige, at Gud for os? Hvem kan der være imod os? Han, som ikke sparede sin egen søn, som gav ham hen for os alle. Vil han ikke med os skænke os alt? Hvem vil anklage Guds udvalgte? Gud gør retfærdig. Hvem vil fordømme? Kristus Jesus er død, ja, endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbind for os. Hvem kan skille os fra kristelig kærlighed? Nød eller angst? Forfølgelser? Sult eller nøgenhed? Fare eller sværd? Som der står skrevet, på grund af dig dræbes vi dagen lang. Vi regnes for slagte for. Men i alt det mere end sejr vi ved ham, som har elsket os. For jeg er vist på, at hverken død eller liv, eller engle eller magter, eller noget nuværende, eller noget kommende, eller kræfter, eller noget i det høje, eller noget i det dybe, eller nogen anden skabning kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, vor Herre. Det her, det er bare det fedeste. Det er, vi har den absolut stærkeste på vores side. Og det er Jesus. Fuldstændig lige meget. Selv hvis mennesker slår mig ihjel, så skal jeg ikke ud. Der er der skidt i det. Hvorfor ikke fortælle dem? Hvorfor ikke bare fortælle dem alle sammen om det? Altså, hvad kan der ske? Hvad værst der kan ske? Jeg bliver slået ihjel. Okay, så giver det Jesus. Jesus elsker. Sten. Amen. Amen. Ja, jeg har lige lidt, jeg vil dele med. Det handler om bøn. For snart 7 år siden, der oplevede jeg noget. Det var sådan, at min kone, hun skulle gå på skole over i Hillerød. Og jeg boede herhjemme i Skjern på det tidspunkt, så vi var sådan et godt stykke fra hinanden. Og min kone, hun var gravid på det tidspunkt. Og jeg fik en telefonopringning, at hun var babu, blev hun kørt på sygehuset, fordi at hun var ved at miste vores barn. Og min kone var jordemoderstuderende, eller har været det, så hun havde sådan ligesom set skriften på væggen, at der var nok ikke så meget at gøre. Og hun var begyndt at bløde. Og jeg stod så magtes herovre i Skjern. Jeg kunne ikke rigtig være ved hendes side. Jeg kunne ikke rigtig gøre noget. Jeg kunne bare folde mine hænder og bede. Og det gjorde jeg. Og jeg bad inderligt om, at Gud han måtte hjælpe os. Og jeg følte mig utrolig magtesløs. Og jeg ventede egentlig bare på, at jeg skulle få en opringning for at høre, at nu var det her gået helt galt. Så fik jeg en opringning, men det var en glædelig opringning. Jeg fik godt nok at vide, at vi havde mistet vores barn, men jeg fik også at vide, at der var et barn mere.
Vi havde faktisk ventet os tvillinger. Det vidste vi bare ikke. Og mit barn, han er 7 år i dag, og han hedder Nathaniel. Nathaniel, det betyder Guds gave. Og han er et vidnesbyrd for mig hver dag. Et minde om, at hvis vi tør bede til Gud, så vil han give os, hvad vi beder om. Nu hørte vi Mona fortælle om, at den her pige, der render ud i engen, og jeg kom til at tænke på salme 23, den har jeg lige lyst til at læse for jer. Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge i grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig af rette stier. For sit navns skyld. Selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt. For du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Du dækker bord for mig, for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bæger er fyldt til overfloden. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever, og jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage.